Desværre er vores båndoptager midlertidigt ude af drift. Derfor må du lære de tal, du hører udenad. Det er koden til forbrydernes pengeskab. Som vores hemmelige agent skal du åbne det og skaffe beviser mod forbryderne. 3, 9, 8, 1. Klik på tallene i samme rækkefølge, som du hørte dem. Du må prøve igen. Den gik ikke. Politiet har gennemsøgt den eftersøgtes lejlighed, men desværre står vi stadig uden afgørende beviser. Hold godt øje med det telefonnummer, der pludselig dukker frem. Indtast det telefonnummer, du så på bloggen. Oh der pizza, eh? Hmm, det var ikke så godt. Men giv ikke op. Se på fingeraftrykkene. Du skal finde de fingeraftryk, der er manet til det grønne, øverst til venstre. Klik på det rigtige. Husk, du har kun ét forsøg. Du må prøve igen. Den gik ikke. Se godt på den rækkefølge, ledningerne blinker i. Du skal klippe ledningerne over i den samme rækkefølge, ellers. Hmm, det var ikke så godt, men giv ikke op. Du skal udpege den rigtige forbryder mellem nogle uskyldige personer. En gang til. Denne gang var det ikke helt rigtigt. Det er forfærdeligt, men Dr. Jess har trukket sig tilbage til Bahamaøerne for at bygge sit dommedagsvåben. Spillet er tabt.